så er det en tur til Agromec. En del her i landbruget, de ved godt, hvad det betyder. Op at se på en masse landbrugsmaskiner og følge erhverv til landbruget. Jeg er inviteret op sådan til en morgenmads arrangement med Dagens Agro. Så det kunne man ikke sige nej til. Og ellers så er det bare rundt og lige se, hvad der ellers er på messen. Jeg har filmet lidt af de forskellige mærker rundt omkring på messen. Og ellers så er det... Det er bare det. Det er sådan bare en hyggedag. Se på nyheder og hvad der er sket, og hvor stærkt det nogle gange går i landbruget, og hvor andre ting, det går ikke så stærkt. Men hils på gamle bekendte, som vi har handlet med igennem tiden. Og komme ind og få fortalt nogle historier og høre om, hvordan det var engang og sådan noget. Det er rigtig hyggeligt at komme på Agromec og møde kendte ansigter. Under nye forhold og alt muligt. Så mødte jeg lige en tidligere ung gut Bjørn, som jeg har set i bestyrelse med i Lam Ungdom i mange år. Han er hele sit hold med. Du kan jo programmere alle de hvide knapper. Ja, hans ansatte. Jeg kan programmere alle knapper. Men som udgangspunkt, det er jo ligesom vi kender som forholdsmatik. Hvad er det til endnu i uge? Hvad så, Bjørn? Ny traktor? Vi skal lige se, om det er noget for mig, jo. Ja. Det er ikke noget andet, end det, vi er vant til det her. Ja, det vil du gerne, Bjørn. Det er mega hyggeligt at komme op og møde gamle bekendte, og når man går på landbrugsskole med, og sådan hele vejen rundt. Det her, det er, hvor de har noget sådan fejlsøgning. Det er teknisk skole, der kører sådan en konkurrence, mens de er oppe på Agromec. Med at elever også nu kan gå op til nogle prøver og se, hvor godt man klarer sig. Så er det ellers bare stort udstyr. Så lige en storbror til de klas, vi kører hjemme ved os. Og lige et par traptrin op. Så er det nu sådan nogle let gutter, der har sættet i sæt før mig, så er det godt, jeg lige kan komme og trykke sæt til, så det lige kan blive pumpet ordentligt op. Så vi kommer op i mandshøjde igen. Så kom der tryk nok til mine kilo. Modellen nyere end den, jeg kørte og slog græs med. Lige et par flere skærme i traktoren, så er der lidt isobusudstyr i lidt flere skærme. Ellers er det stort set det samme som det, jeg kører med. Lige over på besøg i New Holland. Vi har jo meget New Holland-grej, men det er snitter og majtasker og gummigeder. Her der var lige en storbord til min 130, jeg kører med, hvor at man kan styre uden at bruge rattet. Der kan man styre med joystick over i venstre side. Til dem, der har så en dag, jeg sætter og drejer en hel masse på det ret der. Så der kan være mange folk i en case. Ved at runde af. Nu er det ved at være nok for i dag, så er det ved at være på vej hjemme af. For en hyggelig dag på Agromec op i Herning. Så er det på vej under vejen, og så ud til bilen. Og ja. Tak fordi I så med, og det var hyggeligt at hilse på dem, vi har mødt op på Agromec. Tak for den gang. Hej.